Hvad har popcorn og forandringer til fælles? Og hvordan kommer man godt igennem forandringer? Velkommen til en Pixie-udgave om forandringsledelse, der klæder dig på til at spille brætspillet Bring jeres forandringer i spil. Jeg hedder Christina Fagerby og er en del af HK's afdeling for kursus og læring. Og jeg vil fortælle dig ganske kort om forandringer, om modstand mod forandringer, og til sidst lige introducere spillet. Og nu tilbage til popcornene. Forestil dig, at du tager en stor gryde, hælder olie i og skruer godt op for varmen. Når olien syder, der hælder du de små gule tørrede popcorn i og skynder dig at smække låget på. Først sker der ingenting. Du venter og venter, og så pludselig lyder smældet fra den første kerne, der har poppet op og ramt låget. Og så venter du mere, og så kommer der en til. Og en til. Og til sidst så bulrer de mange popcorn mod låget. Så tager vi lidt af, og du sniger dig til at kigge, og lige der nede på bunden, der ligger der popcorn, der ikke er poppet. Og så er det, vil du fortsætte med varmen og vente på de sidste popcorn, og måske risikere, at de sidste brænder på. Sådan er det også med mennesker i organisationer, i forandringer. De popper også i forskellige tempi. Først så går der lidt tid, så popper de første, og så skal man vente lidt på flertallet. Men det er også det her med, at du risikerer at miste momentum, hvis du venter på, at alle de sidste kommer med. Det er en vigtig pointe om forandringer. Mennesker tilslutter sig dem i forskellige tempo. Men en anden vigtig pointe er også, at forandringer møder modstand. Men før vi ser på modstanden, så lad os lige se på faserne i en forandring. Når man skal igennem en organisatorisk forandring, så tænk på, at der typisk er disse 3 faser. For det første, skab et godt grundlag for forandring. Det gør du ved at sætte klare mål for forandringen, at forstå forandringens kompleksitet, skabe en enkel fortælling om forandringen og få ledelsen til at tage et fælles ansvar. For det andet, få forandringen til at leve. Involver og engager interessenterne. Kommuniker, gentag. Opbyg viden og kompetencer til at håndtere forandringen, og samle så op på den læring og tilpasse løbende. Og for det tredje, hold fast i forandringen. Og det kan man gøre ved løbende at have dialog med interessenterne, samle op på målsætningerne, fejre succesen. Den er også vigtig med rigtig fejring. Ofte er ledelsen foran i forandringsprocessen. De har haft måneder til at diskutere, hvordan forandringen er nødvendig og hvorfor den skal eksekveres. Men dem, forandringen handler om, for eksempel medarbejderne eller bestyrelsesmedlemmerne, de får ofte forandringerne serveret med få timers varsel. Derfor er det vigtigt at gå frem skridt for skridt, og det gør vi her med ADKAR. ADKAR er en model for forandring, hvor hvert bogstav i ADKAR fortæller om et vigtigt skridt. Det første bogstav A står for awareness, forståelse af behovet for forandring. Det næste bogstav D, det står for desire, altså lysten til at være med og støtte op om forandringen. K står for knowledge, viden om og hvordan man skal gøre det. Og A står for ability, altså evnen til at omdanne viden til adfærd. Og sidst men ikke mindst, R står for reinforcement, altså hvordan vi kan fastholde forandringen. Ofte kan man komme til at springe et bogstav over. For eksempel springe A'et over, fordi ledelsen allerede har brugt måneder på at diskutere det. Men den diskussion har medarbejderne eller bestyrelsesmedlemmerne jo ikke været del af. Eller man kan komme til at springe D'et over desire og glemme, hvorfor at de skal være motiveret medarbejderne, før de bliver sendt på kursus under kodet. Modellen ADKAR slår fast, at forandringer skal gå skridt for skridt, for at så mange som muligt kan følge med. Poppe, om du vil, ligesom popcornene. Og nu tilbage til modstand. Ligegyldigt om du følger ADKAR helt slavisk skridt for skridt, kan du ikke undgå, at forandringer møder modstand. Det er helt naturligt.
Rick Maurer er en amerikansk ledelsesekspert, der har skrevet en meget anerkendt bog, Beyond the Wall of Resistance fra 2010. Og der arbejder han med, hvordan man kan håndtere forskellige former for modstand mod forandring. Derfor er det godt, at du kan analysere, hvilken modstand der er tale om, så du kan sætte ind med det rette værktøj. Og her kommer det. Ifølge Rick Maurer er der 3 årsager til reaktioner mod forandring. Det første og måske det letteste niveau er et forståelsesmæssigt niveau. Jeg forstår det ikke. Når du analyserer, at en medarbejder ikke forstår det, kan du med rette sætte ind med at for eksempel invitere vedkommende til dialog og spørg, hvad den enkelte medarbejder hører og tænker. Og hvis det er muligt, så giver medarbejderen mulighed for at blive involveret i analyser og planlægning af det nye. Du kan også skabe en åben dialog om baggrund, hensigt og perspektiv på kort og lang sigt ud fra en række centrale spørgsmål. Og det kunne være spørgsmål som, hvorfor igangsætter vi overhovedet forandringen? Hvad er den brændende platform? Hvad er det konkret, der skal være anderledes gennem den her forestående ændring? Hvordan ser slutbilledet ud, og hvordan er vejen dertil? Og hvorfor er forandring en god idé? Hvad er det gode ved den hidtidige måde at gøre tingene på, og hvorfor er det ikke godt nok længere? Hvordan vil det påvirke hverdagen? Hvad vil organisationen og medarbejderne vinde ved ændringen? Og hvad bliver ikke ændret? Det handler om forståelsen. Det andet og noget sværere niveau er et følelsesmæssigt niveau. Jeg kan ikke lide det. Når du analyserer, at en medarbejder ikke kan lide den forandring, I står overfor, så kan du med rette sætte ind med at gå i dialog. Hør på bekymringerne med ægte interesse. Skab et klima og et rum, hvor det er tilladt at udtrykke tvivl og usikkerhed. Spørg ind til medarbejderens oplevelser og lyt til de følelser, som der bliver givet udtryk for. Og hvis der er tavshed eller du er i tvivl, så spørg organisationens mest kritiske, uforfalskede og utilpassede talerør og hør personens helt ærlige mening. Brug også enhver lejlighed til at involvere medarbejderne i beslutningerne, store som små, og til at give medarbejderne valgmuligheder og invitere dem med ind i udviklingsarbejdet. Giv støtte til udvikling af de nødvendige nye kompetencer. Tænk såvel i faglige, sociale og personlige kompetencer. Det tredje og måske sværeste niveau er et personligt niveau. Jeg kan ikke lide dig, eller jeg har ikke tillid til dig. Når du analyserer, at en medarbejder ikke kan lide dig som leder eller bestyrelsesformand, eller har tillid til dig, så kan du sætte ind med det her. Tal med personen, hvor I er rolige begge to, og hvor I sammen kan forsøge at bearbejde nogle af de gamle historier, I har haft måske i jeres samarbejde. Er der misforståelser, vrede eller sårighed? Udforsk støjen i jeres relation og jeres adfærd over for hinanden. Hvad handler det om, når du og jeg? Hvis muligt, så lav en kontrakt om professionel adfærd over for hinanden, og spørg medarbejderen direkte, hvad skal der til for at... Lad en anden person end dig være repræsentant for forandringsprocessen, og måske konfronter medarbejderen. Ønsker du at være her, eller skal vi finde et andet sted til dig? Nu ved du, hvad popcorn og forandringer har til fælles. At kornene popper på forskellige tider, ligesom mennesker. Du kender faserne i en forandring og kan bruge ADKAR-bogstaverne til at gå frem skridt for skridt. Og du kan genkende de 3 niveauer af modstand, så du ved, hvordan du bedst takler dem. Nu er du klar til at spille spillet. Bring jeres forandringer i spil. Bring dine forandringer i spil er en forandringscase, hvor du skal lede din bestyrelse og organisation gennem en forandring fra det allerførste møde med forandringen til forankring i hverdagen. Gennem spillet bliver du stillet over for 3 typer spørgsmål. Det første det er spørgsmål til dine egne erfaringer med at lede forandringer i hverdagen. Det andet er spørgsmål til, hvordan du selv håndterer forandringer. Og træerne spørgsmål til, hvordan du vil håndtere en række situationer i casen for at bringe forandringen godt på vej. I skiftes til at svare på spørgsmålene, så der er masser af mulighed for at lytte og lære fra de andre i spillet. Når I er færdige med at spille, får du mulighed for at reflektere over
din egen læring i forhold til dine egne forandringer. Vi har udviklet spillet Bring jeres forandringer i spil netop til jer, og vi ønsker jer rigtig god spillelyst.